Første sidste mål mod Fredericia tilbage i 2014. Her er det Elbers, der scorer. Og så er der pludselig udlignet på Mojasa Park. En vild udvikling efter, de har siddet på det hele hjemmeholdet. Og han er også heldig her, Elbers, i afslutningsøjeblikket. Ja, det må man gerne være. Det må man gerne være, ja. Så hvad sker der her? Der er en nærkamp, som Emil Schiel, han vinder for skubbet Sulekilde væk. Spiller den godt ind, Simon Albers, der afslutter. Der. Godt skulderskub. Der er Kilderik, der ikke kunne bruges i Silkeborg. Der er ikke nogen Jesper Sørensen favorit. Han får skiftet hans sidste vinter til Fredericia. Ej, lidt for flink ved sin gamle klub her.